alle sammen. Mange hjertelig velkommen til den her video, hvor jeg viser, hvordan du kan lave en meget flot knold. Som I nok har gættet på titlen, så har jeg lavet en parodi. Og jeg gider ikke at have nogen kommentarer, som for eksempel, hvorfor fanden skal man lave en parodi på det her? Og jeg gider ikke have nogen hates. Så jeg prøver bare. Ja. Jeg gør det bare fordi jeg synes det er sjovt, og jeg gør det fordi jeg ikke ved hvad jeg skal lave det nu. Så ja, jeg gider ikke have nogen hates. Så nej, jeg går bare. Okay, det første du gør, det er at du tager din hårbørste, fordi at jeg har jo glemt lige at sige, hvad vi skal starte med. Du skal starte med at bruge en hårbørste og et elastik, og så måske nogle hårnåle, og så også nogle spænder måske, hvis du får brug for det. Det første du gør, er at du tuperer dit hår, fordi vi skal lige have sådan lidt volumen i det, ikke? Fordi at vi skal jo ikke have den sådan en lille, kedelig knold, vel? Så vi skal lige have lidt volumen til at starte med. Ja, og det må gerne være meget stort, fordi at det skal være meget stort. Fordi det skal jo ikke være for småt, vel? Det skal jo være meget kreativt, og det må gerne se lidt rodet ud. Man behøver ikke altid have alting perfekt, så ja. Nu tror jeg, at det største vil være nok. Ja. Så det næste du gør, det tager dit elastik. Og så skal du bare, så, og nu kan du godt være, at tuperingen er gået lidt ud, så du må hellere lige tupere lidt mere. Okay, så det næste du gør, så tager du bare lige den her hestehale, så snor du bare lidt rundt, ikke? Og så kan det godt være, at man lige kan få brug for nogle hårnåle til at lige rette lidt. Og så skal man lige have det sådan. Jeg er ked af, at jeg lige fik en Skype-besked der. Det var ikke lige meningen. Puha, Marie, altså. Hvad fanden beder du dig i? Og skriv sådan til mig, mens jeg vil lave sådan en rigtig lækker knold her. Okay. Det var det. Amalie, nu må jeg simpelthen styre dig med det der pis, altså. Ja. Nu tror jeg, hvis også jeg er ved at være færdig. Ja. Måske lige til lidt hårpynt, ikke? Så kan man tage nogle her klemmer. Og så kan man lige sætte dem i sådan lidt hist og pist. Se. Håber det er den af. Her. En hårklemme. Og også en klemme lige her. Se, så får man nemlig tøjklemmer i håret. Og ja. Det er jo meget sådan. Og hvis det er, så kan man jo lige lave sådan en her. Nu ligesom mig har lidt kort hår i armen, så kan man jo lige lave sådan en hestehale. Meget smart at lige have sådan en hestehale, ikke? Så. Ja. Det var så sådan set det, og jeg håber, du nød den her video. Og husk at like og subscribe, og skriv en kommentar, og du må ikke skrive hate. For det gider jeg ikke. Jeg kan ikke overskue det. Så, jeps. See you later, alligator.